Hvad laver du? Synger du en sang om det regner? Ja, det regner. Hvor er du henne? Hvor bliver helt rundt tosset? Stop. Skal du ikke hen og se det regner? Skal du ikke hen og se det regner? Hen og se det regner? Jeg kommer nu. Kom så. Sådan. Se, det regner. Ja, det regner. Hvad siger der? Hvad er det, der sker, når det regner? Jeg tror bare, der er hej. Det regner. Nej! Nå, så får man fejl. Og Saki. Er Saki ude i regnen? Ja, den derhenne. Han sidder derhenne og kigger. Den er sød. Kan du ikke synge en sang? Skal du være serious?